Jeg optager nu. Nej, kom op nu. Ja, nå. Hold op. Nej, kom op nu. Nej. Nej. Ej, hold op. Jeg skal da være hernede i lang tid nu. Ja. Jeg må ikke røre dig, men det må blive godt. Nej, hold op. Stik her. Hold op. Stik her. Jeg har råd til bilen nede. Og du er nede i bunden og være nede i 2 minutter. Okay, jeg bliver hernede, hvis I lader mig være bare. Jeg bliver hernede i 5 minutter. Okay. Kom nu op. Fuck, ryser fucking meget. Jeg kan se på det. Ej, nu er solen væk. Egan, kom her. Bil. Okay. Nej, kom op nu. Nej. Okay, det må jeg gerne. Prøv at komme op. Okay. Nej, det kan der ikke mig. Prøv at vi rører dig ikke. Det lover jeg. Ingen af jer. Jeg lover, vi ikke rører dig. Amager Hansen. Amager Hansen, jeg tror, det er snart. Din sang, du rører dig. Ja, hvis han rørte dig. Vent lige, jeg tror hende lige bestemt. Jeg tror hende bare lige. Hvad vil du sige til hende? Hvad vil du sige? Vi må ikke røre hende, men en af dem gerne. Den er røv op. Undskyld. Jeg kan godt lade være. Må jeg stoppe nu? Må jeg stoppe nu? Nej, ikke engang med. Nej, jeg kan stadig bunde her. Og så så kommer over til mig. Har taget op nu. Nu er det ikke en fisk.